den her side, der kan du læse meget mere omkring din investering i forbindelse med din parfotografering og dit mega boost af jeres kærlighed til hinanden. I forbindelse med fotografering, der betaler I et bookinggebyr svarende til 995 kroner, som fotograferingen den koster eksklusiv billeder. 14 dage før fotograferingen, så betaler I for den pakkeløsning, I ønsker, i forhold til, hvor mange billeder I ønsker fra fotograferingen. Men helt op til dagen for jeres fotografering har I mulighed for at opgradere jeres pakke. Når vi så har fået fotografere, så modtager I efterfølgende et smukt online galleri. I begge to kan tilgå, I kan dele det med jeres venner og familie, så de også kan se de her smukke minder, I har fået for evigt. Og det er her, I kan vælge de billeder, I ønsker, eller I kan vælge at opgradere til flere billeder, eller nogle af de her smukke printprodukter, som jeg tilbyder. I har også mulighed for at investere i et smukt fotoalbum med jeres minder, og det kan I læse meget mere omkring længere nede på siden. Jeg glæder mig sindssygt meget til at se jer til jeres fotografering, og I må have en virkelig, virkelig dejlig dag.